Så er det blevet den dag, jeg har ventet på længe nu. Jeg er fri fra arbejde, det er fredag, og jeg er på vej til Skagen. Søren og Marianne har igen været så super søde og inviterer mig op og fisketur. Og jeg glæder mig helt vildt til det. Lørdag morgen var vejret stille og varmt. Havnen var fuld af liv, og det virkede som om alle havde brugt meget tid og mange penge på at forberede sig. Og det galt også Søren og Marianne. Al elektronikken er udskiftet, og der er blevet lavet en helt ny takkebøjle. Og så har de fundet på en lidt utraditionel løsning på transport til Skagen. En lastbil, som tidligere har tilhørt et cirkus, er blevet bygget om til bådtransporter. Vi er klar! Og vi har fanget makreller. Stængerne er på plads. Dækket er vasket. Det kan ikke blive bedre. Det var så årets første tun. Ja, vi filmer. Et par timer, ikke engang, måske et par timer. Det var sådan første tun, faktisk lige ved de suppelavning. Har vi simpelthen ombord her første tun efter et par timer. Og der er chefen inde i kontoret, som så en. Oh, nice. Det er som en morgenkalde med den lader. Det er sådan en person. Jeg er sgu nok alligevel ikke gravid. Hun er generet, derfor hun ikke kommer op. Så skal det. Hvor er den for, mand? Hold lige at se den! Sindssygt! Jeg bliver bare lige sådan 500 hver gang. Vi har diskuteret meget frem og tilbage omkring, hvor aggressiv vi skal være med at hælde tunen ind. På den ene side gælder det om at få den ind så hurtigt som muligt, for ikke den bliver stresset unødigt. På den anden side er risikoen for at miste den i forbindelse med garfning meget større, jo friskere den er. Det lykkedes at få tunen ind og aflevere den til mærkebåden. Så er det blevet søndag morgen, og i går var vi jo en mand nede på båden. Vi fangede tunen, og vi leverede den til mærkebåden. Men der var ikke rigtig tid til at filme, fordi lige med undtagelser lige i starten der arbejdede vi hele dagen. Søren sad inde på kontoret, og Marianne og mig, vi knoklede, så Marianne har blå mærker på maven af boks med tun. Men i dag er vi fuldtallige. Der kommer et nyt besætningsmedlem, Olsen her, som lige kan komme med en melding. Godmorgen. Ja, så skal jeg ud første dag. Det bliver super spændende. Nu var de jo heldige at fange en i går, og jeg håber virkelig, at det sker for os i dag. Det bliver godt. Søndag viste vejret sig igen fra den meget sommerlige side. Der var ingen vind, og vejrudsigten lød på sol og varme. Der var tilmeldt ca. 75 både til projektet. Mange af de både, du ser til venstre i billedet, deltager i projektet. Der er 17 fods joller med vindskærm, fuldbåds fiskemaskiner og let tilpassede flydende sommerhuse. De har alle det til fælles, og der er for en mindre formue grej ombord. Nok kan fornemme, så der er ikke et bølge. Nu er vi lige på vej over et sild, og så skal vi ud og fiske med fanger, og så er der afgang. Så er klokken 7. Det er hårdt arbejde. Olsen han chommer. Og ryger. Puster på dig. Og puster, ja. Godt, Olsen. Hvad hedder den, Claus Borg? Den har ikke rigtig fået et navn, men du kan give den lidt. Det er svært, det skal de tænke over. Hold da kæft. Som du nok allerede har fornemmet, havde vi en drone med i år. Når vejret var som her, fik vi mulighed for at flyve lidt rundt og kigge til de andre både i nærheden. Alle så ud til at prøve sig lidt frem med forskellige metoder. I virkeligheden er der ikke så mange af os, der har rigtig meget erfaring med tun i den her kaliber. Når først gradet er sat, er der ikke arbejde til 4 personer, så vi chommer lidt indimellem.
men det er stort set den eneste opgave, når vi ikke lige tjekker grejer. Så er der god tid til at sludre om alt muligt og umuligt at lege med instrumenter osv. Det er flere gange sket, at vi hæpper på ekkoloddet eller synger sange for at forbedre fiskelykken. Marianne har udviklet sådan helt egne ritualer. Det hjælper helt sikkert at tro på det, og så har vi det sjovt med det. Hvor fanden er de resten af mig? Og øko-ketchup. Og det er økologisk. Ja, det er det da. Ej, prøv lige at tænke den derude. Ej. Se det her. Bare en derovre. Er det rigtigt? Jamen, det er dem, vi kan se. Det er sygt, det er. Prøv at se det her. Ja, kommer også en dernede fra, ikke? Nej, det er de der. Prøv lige at tænke den der, prøv lige at tænke den der går ned der. Tjek den der går ned der. Det er slørhaler. Ej, nu skal jeg... Nej, du skal Prøv lige at se det der. Det er lige under båden, jo, for helvede. Jump, jump. Selvom der også deltager både fra Skagen, kommer de fleste både fra andre steder. De fleste er nok kommet på en trailer, andre er sejlet hertil. I år så ikke andre ombyggede Ceos lastbiler end Søren og Mariannes. Men hvem ved, det kan være, det bliver den nye trend. Som deltager i projektet og som gæst i Skagen føler jeg mig meget velkommen. Alle er søde og rare og hjælpsomme, både nede på havnen og oppe i byen. Jamen altså, det har jo været fantastisk vejr. Altså, og der er også taget mange fisk, og der er filmet, og der er fløjet med drone, og vejret har været godt igen med fisk. Vi har fået frokost. Ja, vi har også fået frokost. Vi har fået ligesom delt i 2 lejre. Der er mænd og mandlejre. Nu kommer den med pølserne. Jeg behøver ikke at sige det. Nej, det var en super god dag på vandet. Og der var nogen, der skulle restituere, fordi de havde haft en hård dag i går. I dag tog vi stille og roligt, og i morgen, der makser vi ud. Deltagerne lader til at bruge tiden i land meget forskelligt. På nogle både er familien med, på andre både er besætningen unge mænd med stor selskabelighed. Vi er sådan en flok halvgamle nisser, der for det meste har det bedst med at få sovet natten. Men det betyder så til gengæld, at vi står op, som et stykke brød kommer op af en brødrester. Så vi er typisk på havnen i god tid, og får god tid til at nyde solopgang med en kop kaffe. Hvad er der sin charme? Så er det blevet mandag morgen, og vi har en helt fantastisk vejrudsigt. Det er fuldstændig blankt vand. Er det ikke søndag? Er det søndag? Er det ikke mandag? Hvad dag er det i Hvad dag er det i dag? Hallo? Hvad dag er det? Nej, det er mandag. Det er mandag. Okay. Det er mandag, Det er mandag. og det er super lækkert der. Og i dag skal Olsen fange en fisk, har vi aftalt, så det prøver vi lige at arbejde på. Præcis! Hvad så, Olsen? Fuck, jeg ryster, mand! Så kan man se, det her, det går rundt. Det er en stærk fisk. Fucking se. Prøv lige at se det her, mand. Nå, drenge, hvad siger vi? Er det godt? Det er fantastisk. Det er en stor fisk, der går ud. Det der er det mystiske her i dag, det er, at vi er 3 kvarter inden, og den er meget tæt på, den bare er. Og det er ikke rigtig godt, fordi vi kan ikke gaffe den på nuværende tidspunkt, alt for mange kræfter. Vi gør det igen, skal det? Ja, vi gør det. Nå, Olsen, nu så du Beatrice. Ja, Ja. smuk rundt dame. Nå, Claus Bo, hvor langt er der gået? Der er gået timer og et kvarter, og det startede med den normalt kvarter på, og nu ser det med rigtigt. Jeg har troet på det hele tiden, og nu er det ikke så anspændt, kan man sige sådan. Det skal nok gå. Ja, det skal jeg. That's the spirit. Hvad så, Olsen? Prøv lige at se det her, mand. Den er spændt. Der er fuld bremse på. Og en Beatrice tager den tid, Beatrice tager. Ja, det er jo rigtigt. Det er ikke posering på ungen. Nej, vi har været godt rundt på det, der, ikke?
Hold kæft, hvor er hun stor, mand. Hold kæft, hvor er hun stor, mand. Skal jeg holde dampen her? Ja, jeg tror bare, han korter den. Ja, det må du se. Nej, ikke mange ryster. Jeg synes, jeg var god. Du var så. Det var pissegodt godt gået. Ja, man kan føle det. Der går jeg ved. Klokken er 20 minutter over 1, og vi brugte et par timer i formiddags på at hente Beatrice hjem til båden. Hun var en fin lille dame, men med godt humør og grådig røv, så at sige. Vi har fanget vores første tun her i dag. Ikke første, men vi på dagen. Og vi har slappet lidt af. Og ja, vejret, det siger jo, en tun, der er mærket. Og passet godt på hende, havde hende oppe, og fik nusset hende lidt. Så fik vi sendt hende afsted igen. Så ballonerne er sat, og vi er klar. Vi skal til at have frokost. Efter en formiddag med masser af action ombord, fik vi igen tid til at slappe af. Selvom Olsen havde fanget tun før, tror jeg nu alligevel, det kom lidt bag på ham, hvor store de blåfindede tun ved Skagen er. Først på dagen havde vi en meget let brise, men så døde vinden fuldstændig, og der var ikke en sky på himlen. Hvis det er vi jæger, så punkterer vi tun. 700 kunne. Almost like God have created me. I en meget fin, rund støbeform. Det er meget varmt, og vi kan lige så godt have været meget sydpå. Det her det er lige sådan. Prøv at se pandekage. Vinduet er åbent her. Det er sindssygt. Det kan jeg slet ikke huske, vi nogensinde har haft på hunden. Har du en melding, Olsen? Til verden? Nej, jeg tænker, at John Boy er blevet fornægtet adgang, fordi han lugter af fisk. Marianne er gået i... I sumpen. Så med våde omslag. Det er bare ufattelig varmt. Og bølgerne er ikke specielt store. Altså som i den der størrelse, så den der. Tirsdag viste sig at blive den sidste dag med rigtig stille og varmt sommervejr. Onsdag morgen hentede vi sild og is i regnvejr, noget køligere luft og ikke havblik, som vi nærmest var blevet vant til. Ovenpå al varmen var det faktisk helt befriende med lidt friskere luft. Så blev det onsdag, og det har regnet og tordnet og lynet nat. Og de lovede faktisk rigtig lortet vejrudsigt i dag. Startende med okay vind, og så skulle det blæse op af helvede til. Men det, der så er sket nu, det er, at de har lavet med vejrudsigten, og det er super godt vejr og mindre vind. Mindre sol end i går, som var næsten ved at være for meget. Så nu er vi ude på pladsen, og lækkert vejr, og nu ser vi lige, hvad vi kan få til at ske. Ja, så er det blevet onsdag aften, og vi fangede ikke noget i dag. Vi startede det ene sted, og så flyttede de det der punkt, som man må sejle fra. Og så sejlede vi ikke lige over til det punkt, men til et punkt, som var i den korrekte, eller ikke i en afstand, der var okay for det punkt. Der fangede vi ikke noget, og så flyttede vi os igen og fangede ikke noget. Så vi synes, vi har sejlet mere i dag, end vi egentlig plejer. Skråstreg har lyst til. Og så på vejen ind, der var et problem med mærkebåden, og der var et problem med en anden båd, som vi så blev sådan lidt involveret i. Så alt i alt kom vi lidt sent ind, uden fisk, og skulle tanke. Og fed dag alligevel, godt vejr, men ingen fisk, og sådan lidt anderledes oplevelse end normalt. Det skulle vise sig at være et længerevarende omslag i vejret. Heldigvis havde Marianne arrangeret et hus, vi kunne bo i, så vi havde fine forhold i land.
De første par dage gik med at nyde, at vi kunne sove længe, få tid til et bad og slænge rundt i byen og tage en middagslur. Vi var jo startet i høj fart, så det passede mig egentlig meget godt. Vi var også ude og kigge nærmere på Skagen. Det er helt tydeligt, at fiskeriet er en stor del af livet i byen. I modsætning til så mange andre danske havne bærer havnen og både præg af, der er gode penge at tjene på havet. Og fiskeriet trækker jo en hel masse arbejde i land med sig. Der er behov for både arbejdskraft og udstyr til bådene. Læg i øvrigt mærke til alle de skibe, som ligger for anker ved Skagen. Som jeg har forstået, der ligger mange af dem simpelthen og venter på, at der kommer en opgave til dem. Det er vel billigere end at lægge til kaj et eller andet sted. Vi har haft 3 dage med masser af vind, så vi har fået kigget på bunkermuseum og fået pudset vinduer i båden og alt muligt andet. Det har været helt umuligt at sejle. Vejrudsigten er ikke særlig lovende, det har blæst og lynet og tordnet nat. Nu er klokken 5:30, og vi har fået besked på, at det ville, under normale omstændigheder ville det bare have aflyst, sådan som vejret ser ud. Men altså fordi vi har været så lidt på vandet, så vil de vente her til morgen og tage beslutningen, så nu er der en halv time til vi får dommen for i dag. Og de lover, at vinden skal vinde, og det har blæst i nat, så ja, vi må se. Nu går vi op i sejlklubben og drikker en kop kaffe, og så håber vi det bedste. Det er søndag morgen, og vi troede egentlig ikke, vi skulle ud, men det skal vi. Så vi har et par timer, inden det blæser op, så giver vi den gas. Må ellers herom, eller hvad? 6 minutter tilbage, men man kan nå at fange 2 på 6 minutter, det lover jeg. Vi fik et par timer på vandet, inden vinden tog til igen. Desværre var der ikke meget trøst at hente i vejrudsigt. Nej, det kan vi ikke gøre det her. Det regner, og det blæser, og vi gider ikke mere, nu er vi af solen. Og hvad dag er det i dag? Det er onsdag. Ja, og måske lørdag, hvis vi er heldige. Det tror vi på. Og nu er det så blevet fredag i den anden uge. Vi har faktisk ikke haft en fuld fiskedag siden onsdag i sidste uge. Og det vil sige, at vi har været på, hvis vi lige ser bort fra et par timer i søndags, så har vi ikke været på vandet i 9 dage. Det har bare været blæsvejr og regn, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Vi kigger sådan på det, vi har taget ferie, så vi har hygget og så fået kigget på museer og sådan noget lignende. Og det har været i princippet hyggeligt nok, men vi vil selvfølgelig sindssygt gerne på vandet. Projektet skulle jo, den oprindelige plan er, at det stopper på søndag, det vil sige i overmorgen. Men nu er der måske rygter om, at det kunne blive forlænget til noget, der ligner lidt bedre vejr mandag og tirsdag næste uge. Så jeg har besluttet, at hvis det lykkes, så bliver jeg heroppe, så må jeg tage et par ekstra feriedage. Nu har vi ventet så længe på det, og det er så spændende, så det må være sådan, det bliver, hvis vejret kommer. Som et plaster på værsåret blev der arrangeret krabbeaften i sejlklubben. En sikker vinder. Michael har arrangeret og byder velkommen. I dag der skal vi så koncentrere os om hummen og krabbekløerne. Ja, hammer spændt på, hvor sulten vi er. Vi har kogt 2 gange 20 kilo, og Jes, han har været så venlig at sørge for de 20 kilo, jeg har sørget for det andet. Og hvis det ikke er nok, så har Marianne lovet lige at hjælpe mig, for vi har 20 kilo mere nedenunder. Det er søndag morgen. Vi har været i land i 10 dage, bortset fra sidste weekend, hvor vi var ude at fiske i 2 timer. Så vi er glæder os rigtig meget til at komme på vandet i dag, og vejret ser godt ud, og ja, vi skal i hvert fald fiske i dag søndag, hvis vi er heldige. Så kan det måske blive til noget i morgen mandag og muligvis tirsdag. Det tror jeg afhænger af, hvor meget vi får fanget og sådan noget, men i hvert fald super skønt at få gøre klar til at komme på vandet igen. Det glæder vi os meget til, og vi har jo fået en ny gæst. Det bliver en god dag. Ja, det bliver spændende. Prøv at se vejret. Ja. Jeg kan mærke det i mit to. Barometeret står på mellem fantastisk og vidunderligt. Det er 2. Så er det blevet søndag morgen, og klokken er 6. Og efter 10 dage på land, bortset fra 2 timer sidste weekend, så skal vi endelig på vandet igen, og vi glæder os som sindssygt. Vi havde jo haft mange dage i land, og hvad skal man finde på? Så er jeg kommet til at snakke om, at det kunne være smart at chomme med hele sild ud mellem ballonerne. Men hvordan skulle vi få sildet derud? Man kan ikke lige kaste så langt med sild. Så vi fik googlet og studeret YouTube i flere dage. Der var flere design i spil, blandt andet med gas eller trykluft som drivmiddel.
Men alle de mere spændende idéer led alle sammen af langsom skudkadence, og vi ville jo gerne kunne give meget ild eller sild. Så vi endte med at lave et meget mere simpelt design, som overholdt kravene til både rækkevidde og kadence. Damen i byggemarkedet så noget forbavset ud, da vi fortalte, hvad vi havde planer om. Jeg tror, mange mærkelige ting er blevet opfundet af drenge, der keder sig. Ja, og status altså, nu skulle vi lige lave grejntjek. Og mens vi stod og hævde grejen, så jeg så den ikke, men den øvrige besætning så den tog lige nede bag ved ballonerne her. Så vi har besluttet at sætte ud igen. Og nu vil vi afprøve vores nye chomming-våben. Vi har udviklet det på det siden sidste år. Hvis I har set del 1 af filmen, der slog vi dem ud med hænderne, men nu har vi opfundet en sildesløngekanon, som fungerer sådan her. Man har en lader, så lader man, og så glider den ned til sådan, og så et bundstykke her, som stopper, og så skal den ned med ballonen, og så dukker man. Ja. Sådan fungerer sildesløngen. Skal vi have en til? Det kan godt være, at det ikke virker, men det er fandme sjovt. Det får et chok, hvis den fanger inden den er livet. Nå, det var så søndag, og vi fangede ikke noget. Det var fandme dejligt at komme på vandet igen. Det hele taget ikke taget så mange fisk i dag, men ja, måske i morgen. Stop. Så lille æsker der heller ikke. Nå, har du set mig det der? Ja. Så er det blevet mandag morgen, og nok det er sidste dag. sandsynligvis sidste dag, tror jeg. I går var jo meget hyggeligt, men fik ikke rigtig fanget noget, så nu prøver vi lige at stramme os lidt op i dag. Ja, nu klemmer vi vannerne sammen og gør det. Nu giver vi den gas. Ja. Men da vi stoppede på redet for at fange makreller, kunne vi godt fornemme, at bølgerne rejste sig lidt på den lave dybde oven på redet. Det var ingen sag for baronen, og vi fik hurtigt fanget de makreller, vi skulle bruge. I øvrigt var der jævnligt fjæsinger på, når vi fiskede efter makreller. Det lærte sidste år, skal man ikke røre med en fjæsing. På vej ud på fiskepladsen var der lidt sø, som betød, at vi brugte en anelse længere tid, end vi ville have gjort på fladt vand. Så kom vi ud på fiskepladsen. Det er mandag, og den bølgede lidt på vejen herude. Nu er det faktisk blevet okay, så vi kan se herude. Og bådene får hugget lige så snart de sætter grejer i vandet, så vi tror på det. Vores balloner ligger lige derude. Selvom vi brugte mange timer på at udtænke sildekanonen, endte jeg alligevel at blive en lille smule restløs i hovedet. Så jeg fik den idé at undersøge, hvor godt AIS'en virkede, ved at kigge på de data, som bliver sendt ud på netværket i båden. Det viste sig senere, at man kan bruge de samme data til at undersøge mange andre interessante ting i båden. Her ser du en animation af bådene om mandagen. Vi er den lille røde klat, alle de gule er deltagerne i projektet, og de blå er de store erhvervsskibe. Alle de blå prikker foran havnen er de skibe, som er ankret op. Det lille stop på vejen ud er ikke en fejl, det var os, der stoppede for at fange makreller. Mandag viste sig at blive den sidste fiskedag. Her ser du den tidligere omtalte cirkuslastbil, som er bygget om til bådtransport for baronen. Så har vi haft vores sidste fiskedag, det er mandag, og det har været en dejlig dag. Det har blæst sådan lige til kanten. Der var faktisk tvivl nærmest lige til det sidste om, hvorvidt vi overhovedet kunne sejle. Og der var en del dønninger fra i går, så der var faktisk en del både, der gav op på vej ud over gringen, altså ud over redet derude. Det var selvfølgelig lidt ærgerligt. Men vi stod igennem det, og vi har ligget ude hele dagen. Vi har ikke fanget noget, men vi har haft en super fed dag alligevel. Så jeg kan gøre status over projektet. Jeg har været på Skagen i 17 dage. Vi har været på vandet de 7 dage. Jeg regner ikke med en søndag, hvor vi var 2 timer på vandet. Det tæller ikke som fiskedag, synes jeg. Så 7 dage på vandet og 10 dage på land.
Og det er jo, ja, det skal man bare være klar over, at vejret, det er, man kan sige, hvis vejret ikke er til at sejle, så er man bare i land. Men jeg har i hvert fald aldrig nogensinde haft en ferie, hvor jeg har lavet så lidt, som de her 10 dage, vi har været på landet. Og det har på en eller anden måde været meget sjovt. Vi har så været rundt og set museer og ting og sager, og møde nogle af alle de her søde mennesker. Blandt andet dem, som arrangerer projektet, Kim og Brian. Og tak til dem for at arrangere det her. Altså uden dem var det her jo ikke blevet sådan noget. Totalen for turen er, at vi har fanget og mærket 2 tun. Og det har været okay, kan man sige. Der er nogen, der har fanget mere, der er nogen, der har fanget mindre. Uanset man gør alle sine bedste anstrengelser, så er der bare en væsentlig portion held involveret i også lige at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Men sådan noget, jeg synes, det har været super, super lækkert, og jeg vil sige mange tak til Søren og Marianne for at invitere mig. Det har bare været helt vildt fantastisk hyggeligt og sjovt og spændende, ligesom sidste år. Så tak for den gang.